cuties, og velkommen til denne kanal. Vi kunne se nogle livestreams og spil vlogs, sjove videoer. Ja. Men jeg tænker, vi starter ud med, hvorfor vi kalder jer cuties. Det er fordi, jeg hedder Camilla, og hun hedder Cecilia. Og det er begge to med C, og så tænker vi cuties, det er med C. Så ja, der kom en lille konklusion. Cecilia, hun tænkte noget med C i starten, og så tænkte jeg, det er lidt svært at finde noget. Så tænkte jeg på sweeties, og så fandt Cecilia et andet ord, og det er cuties. Så ja. Se, det der mener en masse sjove videoer. Og fraklip. Sjove fraklip. Virkelig vildt sjove fraklip. For eksempel hvis vi griner, så bliver det langsom gengivelse, så lyder det som en toghorn. Det har jeg erfaringer med i en af mine videoer. Men der bliver linket til vores andre kanaler, fordi vi har en kanal hver os, begge to. Udover den her kanal, og vi laver kun videoer til den, når vi er sammen, fordi vi tænker, der er ikke noget ved at have en kanal sammen, når det kun er den ene, der ligger video op alene, og så er der ikke noget sjovt ved det. Men vi har også en Instagram sammen. Kan du overhovedet huske koden til den? Ja. Nå, okay, godt. Så har vi den. Den bliver der også linket til noget i beskrivelsen. Så husk at kigge dernede. Bare mange uger siden vi har lagt noget ind, og det kun lidt opslag. Vi har lagt ind. Eller to. Og det var da vi fik den. Det er i hvert fald, den har vi fået, det er over et halvt år siden, vi har haft den. Vi har overhovedet ikke brugt den. Fordi vi ikke har haft noget til at bruge den. Men nu ved vi, hvad vi kan bruge den til. Der kommer billeder op på den, med hvornår vi livestreamer. Og der kommer også video, for eksempel sådan, hvis der er vi er sammen en dag, og vi skal sove sammen eller sådan noget. Så kommer der en video op med, at nu kommer der altså en livestream klokken 20 for eksempel. Det bliver nok mest i weekenderne og ferierne og sådan noget. Det kan være, der kommer et, hvis vi er sammen med middagen, så kan det være, der kommer et ved frokosttid. Vi er også meget tit sammen i løbet af en uge, altså. Ja, men der kommer nok ikke livestreams, der kommer nok mere videoer og sådan noget. Ja. Og undskyld lyset, hvis det er lidt dårligt, det er fordi vi står udenfor i solen lige nu, fordi vi snart skal til at lave en anden video også samtidig. Så ja, det er derfor vi har det her tøj på. Eller du har det tøj på. Ja. Det er derfor jeg har det her tøj på. Og forresten, så kan I lige se, hvorfor jeg har det på. Det er fordi, for helvede. Jeg er nummer 10 i. Jeg er nummer 10 i den trup. Jeg er nummer... Fuck af, mand. Jeg går hele tiden over den forkerte side, mand. Jeg er... lige meget, jeg er nummer 10 i truppen. Kan jeg ikke bare sige det så? Jo, det synes jeg. Vi kan lige lave et outfit of the day om, hvad det er, vi skal have på i den video, måske. Ja, okay. Jeg har den her trøje på fra en sportsbutik i Spanien, i Palma de Mallorca. Og nej, der er forskel på der er forskel på Palma de Mallorca og Mallorca. Det er der altså. Det må jeg simpelthen bede om. Det må jeg simpelthen... Det er en tilståelse, det er der simpelthen. Og så har jeg den her kjole på fra Toys R Us. Det er fordi, det var sådan en fastelavnskjole, jeg skulle på, fordi jeg skulle være cheerleader. Så se, der fandt I lige ud af, hvad det var, vores sketch den handlede om. Fordi jeg skulle være cheerleader til fastelavn. Så skulle jeg ligesom have noget cheerleader-tøj. Den var lige præcis i 140. Det er selvfølgelig også den, jeg skulle bruge. Så ja. Og så har jeg sådan nogle shorts på. Fra... Det ved jeg ikke. Jeg har fået dem med min storebror. Sommerfugl! Nå. Så har jeg benvarmer på. shit. Fra Intersport. Nej, hvor den nuttet. Hvis Bella kommer ud, ikke også, så spiser hun den. Sejt. Bare lige en tilsættelse. Bella, det er min hund. Der kommer også en masse sjove videoer med hende. Og mine katte, når de er livestream, hvilket de er i dag. Men vi går i går til dig igen, gør vi? Så ved jeg ikke, måske.
Jamen, så har jeg de her sko på. Fra Skofus. Det er sådan nogle højhælede. Der er lidt hæl på. Ja. Ja, det var mit outfit of the day. Dit outfit of the day. Jeg har sådan en grå hættetrøje ting på. Træningstrøje ting. Ved ikke, jeg tror den kommer fra H&M eller Seeds. Det tror jeg. Jeg tror, det kommer fra H&M. Så har jeg. Det ved jeg ikke, har stået mærke på. Så har jeg sådan en t-shirt her. Den kommer fra nej, den kommer nok fra Seeds. Det tror jeg har set noget, så jeg tror det kan jeg ikke helt huske. Så har jeg nogle bukser på. Sådan nogle hængerørs løse bukser på. I grå fra Seeds, tror jeg. Og dine sko, som vi ikke lige kan se, men... Og min Adidas sko har jeg arvet, så du ved jeg ikke, hvor er. Nej, så ved jeg lige, hvad de er fra. Og så har jeg nogle strømper på, de er fra ja, jeg har ikke strømper på. Seeds, tror jeg. Jeg er natlampe, hvis I ser Robin Samse sæson 2, episode 2. Så skriv lige natlampe nede i kommentaren, ikke? Altså ved deres video i kommentaren. Det betyder, at Robin er dårlig til Minecraft. Så Robin, du er natlampe. Og som Samantha sagde, du er natlampesvisk. Det er fordi, de er kærester, og det kan noget faktisk. Jeg har ikke set Robin Samse. Vi linker til vores YYT-kanaler nede i beskrivelsen, ikke? Aha. Ej, og så kan vi lige fortælle 2 ting om mig selv. Jeg starter. Jeg er 11 år gammel. Og ja, hvad er der ellers? Jeg elsker alle slags dyr. Jeg er snart 12,5, og jeg elsker hunde og ponyheste følge. Og også nogle gange katte. Sådan lidt legesyge kan jeg godt lide. Ja, var det alt? Ja. Okay. Det var alt for vores kanalintro-video. Ja, kanalintro video, det ved jeg ikke, vi ved ikke lige. Jeg tror bare, der står velkommen til vores kanal. Her kan du se en masse ting. Her kan du se en masse ravelse. Som ikke er ravelse. Men ja, hej!